Det startede med en rundkreds derovre, og så blev det så ellers stille og roligt udbygget med en rundkreds mere, der blev lagt sammen som en 8-tal. Og et af formålene, eller et af hovedidéerne bagved, det var, at vi fra første dag skulle kunne køre på anlægget, og det kunne vi. Alt det her, der ligger nedenunder, det er gamle sengegunde og gamle papkasser og alt muligt andet, fordi der ikke var så mange penge, og vi var kun 2 voksne medlemmer og 3 drenge. Samtidig fik vi jo så lavet et, synes jeg, meget, meget smart kapsystem med, at vi kobler kappen ind der, hvor toget skal køre. Og det vil så sige, at hvis der er en, han siger, at han er lokomotivfører i dag, så tager han sin maskine ned i depotet, og så kører han den maskine rundt ind på hele anlægget. Okay. Og har styr på den. Det man så gør, det er, at man fra pulten kobler ham ind, der hvor han skal køre. Og det er lavet med et etstrenget system, at vi kører med det, der hedder en fast 0-system i hele sporet. Og så kobler vi så den anden ind på den anden skinne, den han nu skal køre på. Samtidig betyder det, at det her 0-system, som vi kører med, at alt, hvad der skal bruges af strøm til skifterne, der går kun 2 ledninger ud til skifterne. Den tredje, den tager man fra sporet fra 0-skinnen, som også er koblet på det system. Og så måler man på de sporskifter fra Robo. Det vil vi være meget glade for, fordi der sidder en kontakt nede i skiftet. Der sidder 2. Den ene, den bruger vi til at forsyne kørestrøm ud til det spor, hvor vi skal køre på. Det vil sige, at vi tager strømmen fra den side, og står skiftet derover, så sætter den kørestrøm derover, og står den til den anden side, så sætter den kørestrøm derover. Det vil sige, at i det gamle analoge system kører vi derind, stillede en maskine, skiftede spor, og så var det afbrudt. Men der ligger jo altså også en udvikling i, at det her, der var jo ikke så mange penge. Mosset hernede på træerne, ikke? Ja. Det var vores kasserer, vi kaldte ham kirkegårdsrøveren på et tidspunkt. Fordi han var oppe på kirkegården og oppe i affaldskassen og hentede mos. Gravrøver. Så det var ligrøverne og gravrøverne. Det var vores kasserer ud fra den betragtning. Men samtidig så blev stationerne lavet minimum 2 meter sporlængde til krydsningsforhold, ikke? Ja. Og så lang kørestrækning som muligt mellem stationer. Når jeg er 15 meter, hvor vanvittigt det lyder herfra, og så kører du ind under og laver sådan et dobbelt oldtal, inden du kommer op. Der er 15 meter. De næste 15 meter ligger derfra hele vejen rundt over bagved og op på den næste station. Ja. Og derfra igen turen rundt her og op og ned. Så er der 15 meter imellem hver. Og så lyder det jo vanvittigt, og så er der 2 meter spor, og så er den første lokale herinde, der ligger 1.500 meter skinner. Jamen det her, det er klubanlæg, skal du køre med 2 tog. Du kan ikke som ene køre med mere overskud mere end 2 tog, have en i hvert hold. Altså jeg kan godt køre hernede, og så siger så krydser jeg herover, men jeg skal fandme mig holde ørerne stive, for at jeg ikke ruller sammen. Det der så sker, det forbaskede ved det hernede, det er jo med det her analog system, at det er, at herfra kan jeg så stå og styre mit lokomotiv nede fra remisen og rundt på hele anlægget, og ind i det næste lokale, der står sådan og holder øje med det, ikke? Ja. Men når du så kommer ind i det næste lokale, hvad så? Ja, så skal du have lange arme. Så skal jeg have lange arme, ikke? Eller også så skal vi ligge og lave en omkobling, så man kører ind i det nye lokale og overtager det. Og det var egentlig det, der var den væsentligste årsag til i tidens morgen, da vi gik over og sagde, jamen nu laver vi det med det digitale. Det laver med de der gamle telefonstikpropper, så du kan tage dem ud, og så kan du gå ind i det næste stik, og du kan gå ind hele vejen rundt i lokalerne, ja, og sætte dig ind, og så har du kontrol på det igen, og du kan gå herind med det samme tog. Det er bygget op sådan, så at du har en lokomotivfører og nogle stationsforstander. Men det var så primært det her oprindelige lokale med starten. Hvor gammelt er det lokalet? Hvornår startede I? 76. Det er nogle år siden? Det er nogle år siden. Og det startede med nogle drenge hernede, og de holdt jo hurtigt op, fordi nu var det efterårsferie, og så skulle de sørge have ferie, så skulle de ikke hernede. Nej, jamen, det var jo heller ikke nogen beskæftigelsesforanstaltning, det hernede. Det var fordi, vi var nogle stykker, der havde fundet sammen, der boede her, som havde samme interesse. Men der var nogen, der blev parkeret hernede af forældrene, som sådan en bedre børnepasningsordning. Ja. Og når de så blev sat til at sidde og lave træer, de var ikke kommet hernede for at skulle arbejde. Vel? Så det gik jo hurtigt i sig selv, og så har vi så udvidet med andre tidsløb. Men det er meget, meget, meget hjemmelavet hernede.
i de første lokaler, fordi der var ikke penge til det. Og så vores kære kasserer, som var fritidspædagog, ikke? Han elskede at gå hjem og smatte med papirer og tapetklister til helt op over begge ørerne, ikke? Og det er hans fortjeneste. Han gik ned på fritidshjemmet og sorterede eller sigtede savsmuld og farvede savsmuld hernede, ikke? Og en dag jeg så mødte ham op på parkeringspladsen, så siger jeg er kommet til at male på væggene hernede i kælderen. Hvad er du kommet til? Jeg er kommet til at male på væggene. Det her var kommet til at male på væggene. Det var altså den baggrund. Ja. Og det gav jo altså lige pludselig en afslutning, som Lidt dybde i det. Ja. Og der er 3 stationer, og det er en stor rundplads. Men du kan køre fra begge sider, og så du kan krydse på vejen. Altså så skal man mødes på hver, kan køre hver sin vej rundt med hver sin maskine. Og det var så det, og så blev der så lavet den her lille stum privatbane, som skulle gå herned og så skulle slutte. Og så pludselig så fik vi jo altså tilbud om, når jeg kom varmemesteren, om vi ikke ville have et lokal mere. Jo, det ville vi godt. Så fik vi lavet hul i væggen, og så kørte man så ind i det næste lokal.